Okay, velkommen her til en ny episode med Minecraft. Jeg har lige levelet lidt her, eller det er faktisk noget tid siden. Jeg har bare valgt at starte optagelsen nu her. Jeg har lige været til eksamen her tidligere i dag, og det var den sidste skriftlige prøve, så jeg kommer til at have noget mere tid til min video. Og selvom den her video bliver lidt kort, men det er fordi jeg sidder og optager den sent om aftenen. Prøv lige at få det sidste ind her. Så lukker den lige om lidt. Ja. Det er en fejl, det der. Jeg ved ikke lige, hvad der skete der. Der var sådan der. Boom. Sådan. Så burde den være fint nok igen. Vi går lige ned og kigger hernede. Der lå ikke så mange ting. Vi er level 60, og vi skal have enchantet en... jeg ved ikke hvad, men... I hvert fald et eller andet, så skal vi lage den der gas tier op i chesten herop, så vi ikke render rundt med den og mister den. Det vil være lidt nederen. Men først og fremmest vil jeg gerne lige undskylde for, at den her episode, den er lidt kort. Men det er som sagt, som jeg sagde lige før, fordi jeg sidder og optager den lidt sent om aftenen og har lidt andre ting at lave lige nu. Men jeg skal nok få lavet en længere episode senere. Vi skal have enchantet den der i hvert fald. I dag skal vi lige have breedet nogle dyr, kan jeg høre. Og det gode ved, når vi er dernede, det er, at alle de her ting heroppe, de gror. Der. På det gang kom to babykøer. Det gør det også. Der. Skifter lige væk fra den der hav. Undskyld for lag her. Sådan. Skal vi lige kaste de her æg. Det var det. Sådan. Så har vi det der. Og det her over, det venter vi lidt med at... Og tage, jeg har ikke brug for det lige nu. Det har vi rigeligt i dag. Men vi skal ind og have enchantet den pickaxe der. Og så skal vi lige have fundet ud af, hvad vi ellers kan lave i den her episode, inden vi stopper. Jeg tror nemlig, vi har noget bone et eller andet sted. Så vi godt kan få... Ja, vi har 7 ben. Det kan vi godt lige få fyret af på nogle ulve over på den anden side derovre. Håber vi lidt på at få noget godt ud af dem. Næste gang så enchanter vi det der svær, og det bliver i den næste episode, som muligvis bliver længere, på grund af at jeg har flere prøver. Så. Men jeg kommer lige tilbage her, når jeg har fundet en level 42. Vi ses lige om lidt. Jeg har faktisk en lidt god idé her. Jeg prøver lige at enchante level 48, så vi får ud af det. Se, helt dårligt er det heller ikke, bortset fra at vi mangler en unbreaking der på den der, men vi kan sagtens bruge den til at... Jeg ved ikke lige helt præcist, hvad det skulle være, men... den tror jeg, vi bruger som... som Fortune Pickaxe, så skal vi mine med den der. Silk Touch, den har vi stadig, og så skal vi enchante et svær. Ja, vi får lige gjort noget ved de ulve derovre, og vi skal lige have lægget, eller lægget, vi skal have lagt sværet ind. Åh, oh, undskyld, ikke sværet. Vi kan godt lægge det derinde, egentlig. Den her Silk Touch Pickaxe, skal vi lagt ind. Og så skal vi have gjort noget ved de ulve herovre. Også selvom vi kan have vores bones med. Så skal vi lige have dem der. Sådan. Og så skal vi over til dem. Jeg håber lidt på at få 2 ud af det her, men nu får vi lige at se. Kom så her. En grim lille ulv. Ja, det var 1. Så har vi 6 bones til den næste. Hvis du bare rejser dig op der. Vi kender ham Arnold. Hvorfor mund? Altså nogen af jer tænker, så kan I lige tjekke Dogems video ud. Det er kun fordi jeg bruger hans skin, at jeg har valgt at kalde ham Arnold. Skal vi så finde ud af, at der er flere lige i nærheden.
burde meget gerne være mindst en til. Der. Hey, så blev det den der ting. Åh, oh, den er smuk. Det er Arnold og hans kæreste. Hans kæreste. Finder lige en til ulv, hvis vi kan det. Jeg ved faktisk ikke, om der er flere. Ellers så parer vi bare de her to. Kan vi godt gøre det med det her meat? Det kan vi da. Nå. Hold kæft, hvor er den sød. Arr. Kom her. Små klamme dyr. Det er ved at blive nat. Ej, okay, den var lidt lidt speciel. Skal vi have, vi skal have et sted til dem, det er det vi skal. Vi skal lige sætte dig ned, lille ven. Også dig, Arnold. Sådan. Så skal vi have sat noget musik på. Og det bliver den samme som sidst. Prøv lige at skrue lidt op, og så sætter vi den tilbage efter igen. Sådan der. Nu er jeg lidt i tvivl om, hvad vi skal. Den er lidt speciel, den der. Jeg har ikke mere at lave. Jeg tror, jeg bliver nødt til... Jo, jeg slutter episoden her, så... Så vil jeg gerne sige tak for den her gang. Husk at like videoen, hvis I kunne lide det. Og subscribe mig, hvis I gerne vil være en af dem, der bliver udtrukket til min, til min giveaway. Så husk lige at sende linket videre, hvis I også gerne vil have flere. Og hvis I selv gerne vil vinde, selvfølgelig. Jeg trækker ikke nogen vinder til min giveaway, før jeg har 100 subs. Og når jeg er ved at være... Når jeg har 95 subs, laver jeg en video, hvor I skal skrive, at jeg deltager, og så er I med. Så husk at subscribe mig, hvis I ser mit video og ikke er subscribet, så er I med til min giveaway, hvis I også skal deltage til den video, der snart kommer. Husk at skrive en kommentar i beskrivelsen, hvis der er noget, I gerne vil skrive til mig, og skriv en privat meddelelse, hvis I har lyst til at unsubscribe mig. Så vil jeg gerne lige vide hvorfor, fordi hvis der er noget, der kan gøre bedre for jer, så vil jeg gerne hjælpe jer på den måde. Så I ikke behøver så at unsubscribe mig, men bare kan hjælpe mig lidt på vej til at blive en bedre Minecrafter og YouTuber. Så vi ses næste gang. Hej hej.